YouTube. I dag vil jeg bare lige at sige noget, og for sjov skyld har jeg ladet Minecraft stå åben. Og det jeg vil sige, det er, at jeg mangler simpelthen en at filme og spille med. Men hvis jeg skal finde en, så skal han være altså sådan ikke helium, men måske lidt, men så kan han bruge clonefish. Nej, det er også lige meget. Men ja, jeg er nok lidt sløjt, men det er også lige meget, jeg er syg. Og så skal det være en, der har Hamachi. Og så skal han bare være rimelig flink. Og så kan vi måske lave et lille let's play, hvor vi filmer. Så I skriver bare ned i kommentaren, hvis I vil spille med mig. Og så er der vist også lige en ting mere, jeg skal sige. Det er, at mine vlogs, dem kommer der måske kun 10 af, på grund af, at jeg har ikke rigtig noget at lave med det. Og så er det bare helt vildt lonely couch, synes jeg. Men op til 10 vlogs. Men det er slet ikke det, vi skal snakke om, så det er fuldstændig lige meget. Det eneste, jeg vil sige, det er, at jeg mangler en at spille med. Skriv i kommentaren, om I gider at spille med mig og filme. Vi ses til... Det ved jeg faktisk ikke. Og hvis jeg finder en, så får jeg nok at se det. Men vi ses, YouTube.